Hej og velkommen til den her video. I dag der skal jeg drikke kaffe hurtigt. Og jeg kan ikke lide kaffe sammen. Så 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Auk. Og det smager lovligt. Jeg spiller det hele ned af mig selv. Det er kaffe der. Færdig. Okay. Det var det for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Husk at like den her video, hvis I... Fy for helvede. Husk at like den. Og abonnere. Så vil jeg bare sige farvel. Jeg vil bare sige farvel.